alle sammen, og velkommen til den her video. Emmes kreaverden. Okay, i den her video kommer jeg til at lave en sådan blind bag-agtig, ligesom de der, man kan købe for 10'eren. Og den her gang er det så for Bent, hvor at det er nogle slim. Woohoo! Jeg glæder mig sygt meget, fordi at det er sådan nogle købeslim, og så er det sådan en blind bag, så man ved ikke, hvad for nogle slim man får. Og jeg har købt den store, man kan både få en mindre, og så kan man få en større en, og jeg har købt sådan den største blind bag. Jeg glæder mig sygt meget til at se, hvad for nogle jeg får, så jeg vil sådan lave en video på det. Og inden vi går i gang med den her video, vil jeg bare lige sige, at hvis du gerne vil poppe op på skærmen, ligesom denne person lige har gjort, så skal du egentlig bare gå herned og trykke abonner og skrive hashtag MSSquad ned i kommentaren, og så kan det være, at du kommer med i min næste video. Men lad os egentlig bare komme i gang. Okay, så jeg har bare puttet dem i den her pose, fordi at de kom i en gennemsigtig pose, så min mor har sådan selv puttet dem her i, sådan, så jeg ikke så dem, fordi det ville være lidt irriterende, at jeg så dem alle sammen, fordi at så ved man jo allerede, hvad det er for nogen. Okay, så den første slim. Åh, den er mega cute! Okay, så den første slim er den her sådan med sådan dinosaurer, tror jeg det er, og der er bare sådan en lille langhals, tror jeg det hedder. Men ja, der var sådan en langhals, tror jeg man kalder det, og så er den sådan den her sådan honning-orange-agtig farve, og den er mega flot. Så det var den første, og jeg synes den er mega, mega flot. What, den er mega blød egentlig. What, den er egentlig blød, sådan i forhold til din potty, synes jeg. Åh, den kan faktisk poke, selvom det er sådan en... Selvom det er en købeslim, tit så plejer de ikke sådan at kunne poke. Og så kommer den med den her sådan lille lang hals, som er mega cute. Okay, den er faktisk ikke så cute, den er lidt creepy. Okay, så det her ligner sygt meget honning. Den kan poke! Den er faktisk også ret stretchy i forhold til sådan, at det er en købeslim. What? Den er stretchy. Okay, næste slim. Åh, oh, okay, den er mega glad for. Okay, så det er sådan en kiwi-slim. Det er de der i de der sådan, ja, de her mærkeligt formede. Og så er den så en kiwi, og der er sådan en glimmer i, tror jeg. Men ja, den er i hvert fald bare mega, mega sød og mega cute. Okay, så det næste slim er den her kiwi-slim. Jeg ved ikke lige, hvad den dufter af, men den dufter faktisk ret godt. Og der er sådan en glimmer i, at den er grøn. Den her, den er ikke så stretchy. Den her er mere potty-agtig. Og den er også sådan ret lille. Okay, så den kan godt poke. Okay, næste. Ej, what? Magic Bubble hedder den her. Så den hedder Magic Bubble, og så er der sådan vindruer. Så jeg ved ikke, om det den dufter vindruer, eller hvad den gør, fordi det giver ikke helt mening, når den er grøn, og de er lilla i vindruer. Men det finder vi jo bare ud af. Okay, så den her glæder mig sygt meget til at se, om den dufter af vindruer, eller om det bare sådan er noget, der er på. Og så hedder den også Magic Bubble, så man ville kunne lave nogle bobler. Okay, så den dufter ikke af vindruer. Men den er i hvert fald sådan meget perlemorsagtig, og den her føles også meget som sådan en potty. Men den er i hvert fald mega, mega flot, men ja, den er meget potty-agtig, men så alligevel er den faktisk ret stretchy, men den sådan knækker sådan midt over sådan. Duk, duk, duk. Den her den er også ret god til at poke, i forhold til det er en købeslim. Men den er meget potty-agtig. Næste. Den er stor. Ej, what? Ej, sådan, den her har jeg aldrig set før. Det er sådan en med sådan frugter, og så er der sådan et kæmpe jordbær nede i bunden. Og så er den egentlig bare sådan gennemsigtig med sådan lidt, den er sådan lidt gul i det. Men den har glæder mig sygt meget til at se, hvordan den der charm er i. Det ligner også, der glimmer på. Men ja, den glæder mig i hvert fald sygt meget til. Okay, næste slim er den her sådan frugtslim, hvor der er et jordbær nede i. Så jeg glæder mig sygt meget til at se, hvordan den er. Den er virkelig clear. Prøv lige at se, mand. Åh, det ser mega nice ud.
Okay, så jeg har fået jordbæret ud, og det ser egentlig bare sådan her ud. Åh! Og den er virkelig clear. Altså, jeg har aldrig set en slim så clear. Okay, så... Jeg tror, der er tre slim tilbage. Okay, den er ret lille. Ej, den er mega cute! Glitter unicorn putty. Så det er sådan en unicorn putty, hvor der er en unicorn indeni, og den er mega flot. Og så er der sådan en glimmer nede i bunden. Ej, den har glædet mig så meget til at se, fordi den har en unicorn. Altså, hello. Okay, så den har glædet mig rigtig meget til. Og den her, den er faktisk sådan pakket ind i plastik. Det var de andre ikke. Så det her, det er en glitter unicorn putty. What? Det ser mærkeligt ud heroppe. Det er fordi, det er sådan tørret ind for oven. Åh, den er sådan mega gennemsigtig. What? Dens hale er mega mærkelig. Okay, det er faktisk ikke en unicorn. Det hedder vist en alicorn eller sådan et eller andet. Fordi den har både et horn og den har også vinger, men den her hale er også virkelig mærkelig. Så ja. Og her er slimen. Den er vildt gennemsigtig. Sådan virkelig clear. Jeg ved ikke, om I kan se, men altså, man kan bare se totalt igennem. Altså, det er sådan, som om der ikke er noget. Den er clear. Men den her kan jeg faktisk virkelig godt lide, fordi den er sådan virkelig clear. Nu er den så ikke så clear mere, fordi nu er der allerede kommet bobler i. Okay. Jeg tror kun, der er to tilbage nu. Okay. Ej. What? Unicorn poop super cool poopy slime. Men det her, det er så åbenbart unicorn poop. Ej, den har sådan... What, det giver ikke helt mening. Den har sådan to af de der sådan fruit slices. Den har sådan kun to. Ej, det mener du bare ikke. Jeg havde lige filmet den her. Jeg havde åbenbart ikke til trykket film. Så, men ja, det er i hvert fald bare den her unicorn poop super cool poopy slime. Og den her, den er ikke lige fra den bedste slim. Den er virkelig hård. Det er den hårdeste putty, jeg nogensinde har prøvet sådan røre ved. Den er sådan virkelig hård. Ja, den er i hvert fald vildt hård, man kan ikke rigtig gøre noget med den, fordi den er virkelig hård. Ja, jeg havde måtte ikke blive tændt for sådan knappen, så I så desværre ikke lige min reaktion til den her. Men ja, den er ikke så god. Okay, så sidste slim er den her, og den her har jeg faktisk allerede bare ikke lige med en haj, men det er fordi, at på et tidspunkt, der blev sponsoreret af Bent, der fik jeg sådan en her af de her blå slim med sådan et dyr indeni. Så den her har jeg faktisk allerede. Men ja. Og sidste slim er den her. Sådan en her har jeg faktisk allerede. What? Hvad skete der lige der? Ud med dig, hej. Jeg hader seriøst hejer. Ja, sådan her er min anden ikke, men den er virkelig clear. Men den her, den er overhovedet ikke sådan stretchy. Den går sådan bare fra hinanden. Okay, der gjorde den så ikke lige. Jo, der gjorde den. Den er ret sjov sådan stretch, fordi det bare sådan går fra hinanden på sådan en mega satisfying måde, fordi det er sådan, det knækker sådan midt over. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 slim har jeg fået. Og ja, jeg er mega, mega glad for dem alle sammen. Og ja, det var egentlig bare for den her video. Håber meget ned den her video, hvis vi ses en anden gang. Hej hej!